Goal! Jeg skal på arbejde lidt senere, jo. Det er lige meget. Nej. Smorsu gik på omgang, og jeg måtte jo heller ikke springe over. Og jeg fake drikker også bare, for det er nogle af os, der skal passe et arbejde også. Så det kommer mere ind i munden, som det kommer ned i maven, sikkert. Hvad fortæller I? Hvor mange er det? Hvor mange er det? Der var jo både lige frem næsten body tequila, hvor har vi ellers alt derhenne, og de unge mennesker forstår at give den gas. Ja, de skal jo give mig lige frem, da. Ja. Hvor mange drinker du har fået i dag? Jeg har måske spillet noget i Kikipu bare ved min fødselsdag, men det er jo fordi, at jeg ikke er så god til at tænke det. Men jeg kan godt lide det, når det er lidt fart på, og jeg synes, at en disc jockey, han har fuldstændig styr på de unge mennesker.